Gør mere, gør. Jeg har to ferie, men vil altid helst være min pæs. Ja, hej Uffe. Hej Bjarke. Velkommen til. Jo, tak. Hvem har fået ideen til den her runde kulturvogn? Jamen det tror jeg er opstået ud af det, der hedder Samlingsstedet, hvor du jo selv er engageret i det, ikke også? Og sådan noget. Netop lang tid før, der var snak om corona, ville Samlingsstedet jo gerne være et sted, der netop lavede arrangementer for alle mulige, og især jo selvfølgelig dem, der måske er lidt udsatte og sådan noget. Og alt det blev jo bare ligesom meget mere aktuelt her under coronakrisen, og så tror jeg da, at det var dig selv, der faktisk kom med den idé med, at jamen, kunne vi ikke lave nogle ting ude der, hvor folk er isoleret og i corona-isolation og sådan noget. Og så det ene tog det andet og sådan noget, og da vi så fik muligheden for at samarbejde med nogle, der kunne spille og gøjle og sådan noget, så fik vi sat et program sammen, som vi nu kalder minifestival, som tager rundt på bostederne og underholder, som man måske kan høre i baggrunden. Hvem gik med på ideen her? Jamen, dem der er med i det, der er jo mange forskellige. Altså, pengene kommer jo lidt fra, hvad hedder det, Borgercenter Nord. Og Jasmil har jo også været med i det, og så netop Samlingsstedet. Og så har vi jo fået et fint samarbejde med Medieværkstedet og Voicen Entertainment og flere andre, der har været indover med idéer og gode råd og lidt praktisk hjælp. Så det har været mange, der har været involveret, og det er jo rigtig dejligt at se, at alle støtter op om det. Var det noget for de andre borgercenter at gå ind i sådan et projekt her? Jamen det tænker jeg, og heldigvis har det jo så vist sig, at vi nu måske får muligheden for at brede det ud til nogle, også til Borgercenter Syd og til Borgercenter Vest. Altså, de helt endelige planer er slet ikke lagt endnu, men det er det, vi skal i gang med nu. Nu har vi jo lige travlt i næste uge også med flere minifestivaler, men så går vi i gang med at planlægge, hvordan vi kan brede det ud og både geografisk med, altså til de andre borgercenter, men også i tid. Altså sådan, at vi fortsætter måske hen over vinteren også. Ja, jeg siger tak for interviewet. Velkommen. Og tak fordi du stod op. Så må vi ud og danse videre. Ja. Hej Jesper. Hej Jacob. Hvad synes du om at være med i det her projekt? Jamen, jeg synes, at det giver enormt god mening, at vi og du og jeg er med i det her projekt. Det er flot initiativ af dig og af Samlingsstedet, at vi mødes som nogle af de større spillere i handicapkulturen i Aarhus omkring at lave et projekt for de borgere i Aarhus Kommune, der måske ikke har de helt store muligheder for at komme ud og få noget ud af det her år, nu da corona har aflyst det hele. Hvad synes du om ideen om det? Hvad synes du om ideen om det? Det er en fremragende idé. Vi har jo selv bedrevet noget koncerttur inden det her, så minde lidt om det, der er ekstra fint ved det her projekt. Jeg kunne lige sige det her med, at vi er flere end bare en af, hvad skal vi sige, institutionerne, der tager afsted. Vi mødes omkring noget. Vi mødes om, altså os, der kan, mødes for at hjælpe dem, der ikke kan. Kan man sige det sådan? Og det er fint. Det er rigtig, rigtig fint. Vil der komme et samarbejde imellem de forskellige? Altså, jeg er ret sikker på, at det her, det er spadestikket til, hvad kan man sige, til et kulturprojekt, der kommer til at foregå hen over mange år, hvor, hvad kan man sige, hvor borgerne i Aarhus Kommune kan se frem til, at den stillstand, der har været i arrangementer for udviklingshemmede, måske stopper her. Jeg føler mig overbevist om, at der fra dags dato, og forhåbentlig mange år frem, kommer til at være mere gang i gaden, når man vil. Det kunne vel også være, at det endte ud i en kæmpe festival? Det kunne være. Hvem ved? Hvem ved? Det er så, vi ikke finde på hvad som helst. Ja, ikke? Det er jo det. Ja! Men Jesper, jeg synes da, at vi er glade for at have dig med. Jeg er glad for at være med. Mig og The Mumes, vi skal sgu nok komme, når du ringer, du.
Det lyder godt, men tak for interviewet. Hej David Skonk. Goddag. Hvordan er det at være med i det her projekt? Ej, det er fantastisk. Det har været en corona, og det er ikke så meget at lave, så pludselig det er ud at lege med mennesker. Og det er jo ikke en Sydland Festival, så det minder lidt om det. Så er du glad for at være med? Ja, ja. Jeg er og taget betragtning? Ja, det er en ny lease on life. Og jeg kan lave min kunstform igen. Hvordan synes du, det er gået indtil videre? Det er fint. Jeg har også været heldig med vejr, for tirsdag det var god vejr, og i går det regnede, og i dag det er god vejr igen. Det er bare lidt koldt, men solen kan klare det. Ja, tak skal du have, David. Okay, ha' det godt, I alle sammen. Hej Mads Meyer. Hvad synes du om at være til den rullende kulturvogn? Den synes jeg, det er godt. Det er første gang, jeg er her. Så jeg synes, det er hyggeligt at møde nogle gode venner og kammerater og snakke med. Og det er noget godt musik. Så det synes jeg. Det lyder godt, Mads. Ja. Synes du, det er en god idé med de små koncerter? Ja, det synes jeg. Der er selv om, den er aflyst, jo. Ja, desværre. Ja. Så må vi håbe, at de kommer til næste år. Det må jeg jo håbe. Ja. Tak fordi du stiller op, Mads. Velkommen. Hej.